damer. Nu er det sandt med jeres tur til at se film. Nu kan jeg love dig, at nu er der øjenguff. Vi skal se en film, som er fra et 1.G mediefag C2-hold, som er lavet af Benjamin West, Rasmus Kroners, Rasmus Præst og Frederik Nielsen. Og deres film, den hedder... Misforståelsen. Bring it over. Rasmus the Benjamin. Tak fordi du gider at komme hjem. Jeg vil lige holde. Og den næste kategori, det er for bedste teknik. Og de nominerede er... The Butcher. Tilbagefald. Fordi du skal være sammen med mig. Jack the Ripper. Okay. And the winner is... Yeah. Tilbagefald! Kom lige op, seriøst. Nej. Og I har stemt, og vinderen er... Mr. Sultz. I må også slås til døden om den der statuette. Sådan er det. Jeg vil gerne takke ud for den her pris. Award show, men sådan er det. Det er blevet tid til aftenens sidste pris, som er nemlig bedste film. Ja, det er hovedpræmien. Hvis du virkelig gerne vil vinde noget her, så er det den, du gerne vil vinde. Så de nominerede er... Jack the Ripper. The Dude. The Dude. The Butcher. And the winner is... Og det er fandme Juri, der har valgt den her video også at sige på. The Butcher! Selvfølgelig er det super.